Vi har besøgt skriveværkstedet på Gellerup Bibliotek, hvor projektet Atlas over Aarhus holder fernisering. Her vil flere forfattere fremvise deres tekster og digte. I dag der har vi simpelthen fornøjelsen af at afsløre et værk herover, fordi vi har et skriveværksted, som vi har hver tredje lørdag her på Gellerup Bibliotek, og en af de tekster, som der er blevet skrevet, handler faktisk lidt om biblioteket. Og så har Atlas over Aarhus, som skriveværkstedet udspringer fra, de har sat teksten grafisk op og med layout, og den er simpelthen bare så flot. Og når I nu hører teksten blive læst op, så bliver I godt humør. Hvad vil I gerne opnå med det projekt? Jamen Atlas over Aarhus er det, vi kalder en litterær kortlægning af byen. Forstået på den måde, at vi inviterer forfattere til at skrive om Aarhus, forskellige steder, konkrete steder, en gade eller et bibliotek eller en butik. Og så præsenterer vi og udstiller vi teksterne de steder, de handler om. Så det vi jo gerne vil, det er at få litteratur, ny litteratur ud til nye mennesker og nye læsere. Er der noget specielt, I gerne vil have frem i lyset, eller nogle budskaber, I gerne vil ud til Gellerup med? Jeg ved ikke, om man kan sige, at vi gerne vil have et budskab ud. Vi vil jo gerne have, hvad skal man sige, fortalt Gellerup. Fortalt om steder, om de mennesker, der bor her, om duftene, om lydene. Vi vil i det hele taget rigtig gerne have sat ord på Gellerup, og det har vi brug for folk fra Gellerups hjælp til. For det er nogle gange dem, der bor her, der kender det bedst. Vi vil gerne udbrede kendskabet til det her skriveværksted, sådan at der er flere, også herude fra Gellerup, som kommer og... Jamen, hvis de går med en lille forfatter i maven, eller hvis de har lyst til at udtrykke sig skriftligt, men synes, ej, det kan jeg ikke, eller sådan noget. Jamen, så er der jo Louise, som selv er forfatter, som leder de her skriveværksteder, og hun hjælper dem så i gang, og de hjælper vel egentlig også hinanden, eller de inspirerer hinanden, tror jeg, eller ja. Damper, grønne ærter, safran og guacamole, stegt så risene er gule og fedtede, for alt at dufte nipper i næsen. Jeg øser op og begynder at spise. Hvilke inspirationer har du haft? Jeg tror stedet sådan at prøve at tage atmosfæren ind, ikke? Og prøve at, så er det også lidt sådan inspireret af sådan det magiske, ikke? Og prøve at der sker noget magisk i hverdagen. Hvad har du selv fået ud af skriveværkstedet, udover der selvfølgelig er kommet et digt eller en tekst ud af det? Jamen, jeg har lært nogle rigtig fede mennesker at kende, og vi har det er virkelig hyggeligt at komme på skriveværkstederne, og jeg har nydt det hver gang, jeg har været her. Også få den der inspiration til, hvad man lige kan skrive om. Vi får sådan stillet en opgave, og så kan vi så gå i dybden med den, mens vi sidder der. Og man skal ligesom ikke andet end at skrive, så det er fedt bare at komme et sted hen og få viden. Skriv om det her, og så kan man bare få lov til at gøre det. Man bliver ikke hele tiden afbrudt eller noget, fordi... Det er lige der, man er, ikke? Og vores mål er at få skrevet 365 historier om hele Aarhus. Og det vil vi gøre her fra 15 til 2017. Og der arbejder vi jo med at udgive på alle mulige forskellige måder, så de her tekster kommer ud til hele Aarhus. Har I planer fremadrettet med skriveværksteder her i Gellerup? Ja, altså vi har helt konkrete planer om, at nogle af de tekster, der bliver skrevet her på skriveværkstederne, de kommer simpelthen ud og virker i virkeligheden, kan man sige. Det kan måske blive til en fortorvsflise et eller andet sted, eller de kan blive slået op på en husgavl. Vi prøver at komme i kontakt med de forskellige boligforeninger, så vi ligesom får teksterne ud og virke i Gellerup, og dem i Gellerup kan læse dem. Så det er også, hvis man kommer på skriveværkstederne, så har man altså også mulighed for på den måde at få sin tekst udgivet, kan man sige.